Sofie, vi skal optage din webshow. Jeg er så træt. Kan du ikke huske, du var i dag? Var det i dag? Ja. Hvorfor ligger du overhovedet inde på mit værelse? Det er dit værelse. Ja. Jeg må være gået i søvne. Ja. Går nok også så lang tid i dag. Ja. Zebra. Men hvad skal du så lave i dag? Det kommer på YouTube. Jeg vil gå på diskotek. Godt. Jeg skal på diskotek i dag. Jeg skal ned ind i København. Jeg vil tage toget derind. Men du er jo ikke 18. Vi smider bare vagterne. Okay. Nu vil jeg finde festtøj. Så er vi klar til fest. Kom, lad os tage afsted. Om det lykkes at snyde vagterne. Ja. Så nu er jeg træt for i dag. Sofie, det er morgen. Du ligger altså så i min seng igen. Hold da op, jeg går godt nok mange gange i søvn. Jeg er så træt efter festen i går. Ja. Men vi fik da optaget din video, hvor du kom på diskotek. Det var godt. Ja. Tak for i dag.